Arne, jeg synes, vi skal snakke lidt om det her med at spille hinanden gode. Ja. Det er et udtryk, som jeg lærte dig, dengang jeg var her, sammen med min eksmand og alene. Og jeg har brugt det i bogen, fordi at jeg synes, at det er et redskab, som egner sig rigtig godt, faktisk til når vi deler. Jeg synes, det egner sig rigtig godt i alle mulige sammenhænge. Så kan du ikke prøve lige at uddybe lidt, hvad vil det sige at spille hinanden gode? Lad mig starte med at sige, hvorfor kom det egentlig? Det kom ind tilfældigt. Jeg skulle skrive på en bog selv, og så skulle vi sidde og definere det, vi kalder diamanten i kognitiv psykologi, hvor vi har det her adfærd. Så vil jeg gerne kunne forklare adfærd ud fra en metafor, et billede, der gav folk lidt mere. Og så havde jeg i idræt, der kan man se, når et hold klarer sig godt, så er det virkelig det, de gør, det er, at de spiller hinanden gode under pres modgang. Hvis et hold kommer bagud og står sammen og spiller hinanden gode, kan de faktisk vinde kamp. Hvis du begynder at spille hinanden dårligt, så ved man sikkert, at de vil tabe en kamp. Så den der idrætsmetafor, tænker jeg, spille god er et godt begreb, for vi kender det for idræt, når vi spiller hinanden gode, bliver vi gode. Hvis vi to spiller rundbold på samme hold og spiller hinanden gode, vil det blive sjovere at spille rundbold. Sidegevinsten med, kunne være også, at vi vandt rundbold. Men mest af alt ville vi have det sjovt, og det var jo et hovedformål med leg. Så det korte og lange, det var, at derfor kom begrebet sådan, da jeg sad sammen med den her person, jeg skrev bogen med, og tænkte, vi skal arbejde med det begreb, der hedder at spille hinanden gode. Så det at spille hinanden gode betyder kort, at hvis jeg møder dig, og jeg kender dig eller ej, så kan jeg have en grundintention, der hedder, hvordan gør jeg dig god? Hvordan får jeg dig til at shine? Hvordan får jeg dig til at tænke, hold kæft, hvor har det godt, fordi jeg spiller dig god? Nogle gange, når jeg coacher folk, skal jeg spille dem god ved at være ærlig overfor dem. Der kan det godt, der er jo ret mange, der kommer tårer, og de bliver ked af at spille på røg. Men det er også at spille dem gode, for det er jo en selvreflektion. Men at spille dem gode er i virkeligheden gerne ville dem det bedste. Og det er ikke mit bedste, det er deres bedste. Og så kan man sige, hvordan kan jeg vurdere det? Det er det, jeg tror, jeg kan med alle de her år, der hedder, at jeg arbejder både ud fra de her persontype værktøjer. Der ved jeg nogenlunde, hvad de forskellige persontyper vil have brug for at føle sig spillet god. Nogle har brug for tryghed, nogle har brug for rosen, nogle har brug for fakta, nogle har brug for fordybelse, nogle har brug for refleksionstid. Så på den måde, så begrebet at spille god var i virkeligheden at gøre dem, man møder gode, og få dem til at føle sig gode. Og hvordan, hvis vi tager kærlighed, så hvis nu vi starter med sådan det parforholdet, så nu ved jeg godt, at måske dig, der sidder og lytter med, er single, men jeg synes, det er noget interessant, måske at starte i parforholdet. Hvordan kan man spille hinanden gode i parforholdet? Altså det er sjovt, at da jeg læste din bog, der hele det her kærlighedssprog blev jeg klogere på. Fordi i mit ægteskab blev jeg klogere på, at min kones behov for berøring er markant højere end mit. Altså hun har jo det der, hun sidder der og kører sin hånd op og ned af mig, og jeg bliver vanvittig af det. Men hvis jeg sidder og begynder at køre hende op og ned, og ryggen bliver jo helt salig, jeg håber, det aldrig forsvinder. Og det blev jeg jo klogere på, og jeg tror på, at i et parforhold handler det om, at blive klogere på, hvad der gør, at den anden føler sig elsket, at den anden føler sig god. Jeg synes jo, at i starten af et parforhold, så er op til 90% af det, man ser, når man ser sin partner, det er det, man er vild med. Men når der går nogle få år, så er det eneste, man ser til, det er det, der kan irritere hende. Og kærligheden ændrer sig. Men hvis man ikke er nysgerrig på hinanden, så på en rejse sammen, der hedder, hvordan spiller jeg, der er god? Vi spiller hinanden gode ud for det, vi gerne selv vil have. Så når Dorte sidder og nusser mig, så er det det, hun gerne vil have. Men hvis jeg ikke fatter det, og vi ikke får det talesat, så kan hun hele vores liv sidde der og nusse mig, og jeg kan sidde og tænke, hvorfor stopper det der, eller sige til hende, og i virkeligheden så kunne hun bare sige, Arne, jeg skal nok være nu hos dig, men jeg har æder brug for, at du gør det med mig. Og så spiller jeg hende godt. Ja. Men det kræver tilbage til undersøge, og han sagde, at jeg tør undersøge, hvad der gør. Hun føler sig god. Og hun gør det samme. Så er kærlighed på den rette vej. Og det samme gælder også singlen. Altså, hvor hurtigt tør man på en date? Jeg spørger hende til, hey, hvad gør man lige for at gøre dig god? Det er en virkelig genialt indfaldsvinkel. Skide godt spørgsmål. Ja. Hvad gør dig glad? Hvad gør dig god? Kan jeg gøre noget for at gøre dig god på vores date her? Ja. Jamen, jeg vil ikke tale så meget om mig selv. Okay. Hvad vil du så gerne tale om? Jeg vil gerne tale om ikke så farlige ting på første date. For jeg føler, at nogle andre bliver klædt af, og skal man snakke om nogle ting, man slet ikke er klar til, at du har børn på her, inden jeg kender dig. Skal jeg lige afhøre, hvad hun vil have børn med dig? Eller hvad mener du om? Altså, og der tror jeg, det er enormt, altså, at man lige spørger ind, eller måske der skriver på forhånd, hvordan gør vi den her samtale god for os, fordi det er en akavet situation for os begge to. Jeg har jo kunder, der også er singler, som er vildt skræmt over den der date-samtale. Men det kan jeg godt forstå.
Og også fordi den tit sådan har et, det kan man sige, det skriver også meget om i bogen, den har tit et format. Ja. Altså vi har lavet en eller anden samfundskonstruktion, der handler om, at første date, det er noget, der foregår over et eller andet slags bord, og med noget kaffe. Mm. Hvis man er rigtig heldig, så kan man blive med sig ud og gå tur rundt om søerne. Mm. Men det er meget, og så er det der format, der skal hurtigst muligt afdække. Mm. Et, skal vi være kæreste, hvis ikke vi skal have to, skal vi så knalde. Mm. Og det er bare, det er virkelig ikke at spille mennesker gode. Nej, altså det synes jeg i hvert fald ikke. Nej, det er eksamen, og vi ved, hvor mange der får ondt i maven over en eksamen. Og jeg ved også, nogle af dem, jeg har, de, når jeg coacher dem, så er det sådan noget med, Arne, kan jeg lige ringe til mig inden? Hvor jeg tænker, det er sådan noget, jeg gør for folk, der skal til eksamen, eller lave kæmpe performance. Altså, roligt. Ja. Så bare ud og møde et andet menneske. Ja. Men det er det der, og jeg kan huske, nogle af dem, de kommer tilbage og sagde, at jeg blev næsten droppet på udseende alene. Noget drømme op at snakke. Jeg er ikke interesseret, siger man så. Ja. Altså, det er så respektløst. Ja, og det er så barskt. Ja, og det er jo hjælper jo hverken på selvværd eller selvopfattelse. Men jeg fik ikke engang chancen for at forklare mig selv. Jeg blev droppet rent på udseende. Så jeg tror, at der, det er et sårbart miljø, og derfor synes jeg også, at du kommer med nogle gode råd i bogen, der hedder, inviter til en fest, skab det uformelle. Jeg kan lide begrebet det åbne